Jeg når egentlig ikke at registrere, hvad der sker. Jeg træder bare forkert ned og hører et klik i knæet. Og frygtede selvfølgelig, at det var korsbåndet. Og Troels Klyves værste frygt viste sig at være en realitet, da en efterfølgende scanning viste, at han havde overrevet det forreste korsbånd i højre knæ. Man tænker selvfølgelig, at nu venter der en lang pause. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Jeg var ked af det, da det skete. Ikke fordi, at det var specielt smertefuldt, men fordi udsigterne i forhold til de her knæskader, de er så hårde nogle gange. Ja, udsigterne ser dyster ud for den tidligere Horsens-spiller. Først venter der 24-årige Kløve en operation den 19. oktober, og derefter kan han se frem til 8-9 måneders genoptræning i fitnesslokalet. Det bliver ufatteligt hårdt at skulle sidde her og se kampen, i stedet for at løbe ned på banen. Ja. 8-9 måneder herfra og skulle være i et fitnesscenter, det er en rigtig hård tanke for en fodboldspiller. Jeg kommer ikke til at røre bolden igen før til sommer næste år. Så det er hårdt, det er det. Troels Klyve, der i sommer skiftede fra AC Horsens til Sønderjyske, havde fået en god start på tilværelsen i Superliga-klubben, hvor han i sæsonens første kampe spillede på et meget højt niveau. Men nu bliver midtbanespilleren igen sat tilbage. Den kommer selvfølgelig aldrig på et godt tidspunkt, sådan en. Men skal man sige, man havde lige ramt noget nær topform, og så render man ind i sådan noget, og så kan man starte forfra igen. Så det er utroligt bittert, men sådan er livet en gang imellem. Det er små 3 uger siden, at Kløve fik den dystre meddelelse om et overrevet korsbånd, og mens de efterfølgende dage var svære at komme igennem, så har han nu begyndt at se fremad. Jeg har ligesom fået tykket på den og har fået vendt den op i hovedet og sat mig fast på, at det er først næste sæson, at jeg kommer til at spille igen.